John Christensen, jeg er formand herude, har i sin tid været med til at starte klubben for 21 år siden, hvor vi i 1989 oprettede Aalborg Styrkeløftklub på grund af uoverensstemmelser med den daværende klub, vi var i. Og fik af kommunen nogle lokaler stillet til rådighed og byggede så klubben op og har siden fået mange mesterskaber til klubben, både dansk og internationalt. Vi var 7-9, der stiftede klubben, og de 6, de kommer stadigvæk her. Så vi er stadigvæk den gamle garde, der passer på klubben, og gør hvad vi kan for at få unge, nye talenter til at komme her. Det er en kombination af styrkeløft og motion, hvor vi går hånd i hånd. Der er mange, der godt kan lide at komme i det her rå miljø, og der er en god, rå, men hyggelig tone, og vi hjælper hinanden. Og der er miljø her. Når man har trænet, så sætter man sig op og får en kop kaffe, og det gør de fleste. Vi har pensionisthold, 2 pensionisthold, der træner om formiddagen, og har det ene hold her, det er kommet her siden det startede. Vi har haft dansk mester, vi har haft verdensmester, vi har haft nordisk mester gennem tiderne, og har de sidste 20 år været en af de mest fremtrædende styrkeløftklubber i Danmark. Der er nogen, der skal til dansk mesterskab næste weekend, og de prøver lige deres form af. Og der er en god, rå, men hyggelig tone på højt niveau. Det startede med, at man som knejt spiller fodbold, og jeg fandt ud af, at jeg lå mere ned, end jeg stod op, da jeg spillede fodbold. Jeg var en bitte tæt fyr. Og kom så over Jyden for cirka 32 år siden, og begyndte at løfte lidt. Og så kom det helt naturligt. Jeg var sådan set ret stærk, fordi jeg er en bitte tæt en. Og det bliver man bidt af. Når man først har opnået en maksvægt, så bliver man virkelig, så får man lyst til at prøve at løfte mere og mere og mere. Og når man så også er god til at vinde nogle mesterskaber, så fanger det endnu mere. Og når man så først har gjort det i nogle år, og især mig som mange år, der har gjort det i mange år, så er det ligesom en gammel cirkushest. Man kan ikke lade være. Man skal være med til det her. Og det er så noget, der fingrer. Altså det er et godt, tungt løft. Det udløser en masse endorfiner. Og det er ligesom at blive afhængig af det. Man skal have det der kick. Og så tager man til mesterskab, og når man så får en medalje med hjem i ny og næ, jamen så er det endnu mere inspirerende. Så det er det, der får mig ind i. Jeg fandt ud af, at jeg går ikke så god til fodbold. Det var jeg altså ikke. Vi har verdensmesterskaber i bænkpres. Der afholdes i Rødby her fra den 13. til den 16. april. Der stiller jeg op. Og jeg bliver 50, men der er altså nogen. Ja, der er en fra Danmark, der er 85, og han stiller altså også op. Så det er ikke for sent. Hans Jørgensen, som er en af de ældste her i klubben, han bliver 67, og han starter først decideret som styrkeløfter midt i 50'erne, og har vundet verdensmesterskaber, har verdensrekorder og sådan noget. Så når han først bliver bidt af, jamen så er der næsten ingen grænser.